tak for invitationen til at stå her i dag. Sige, det er fair nok at have et politisk ønske om at ændre beskæftigelsesindsatsen. Det har jeg respekt for. Det er til gengæld ikke i orden at undlade at fortælle borgerne og de ansatte, hvad der skal sættes i stedet for. Der har været rungende tavshed på det her område, siden regeringsgrundlaget blev præsenteret i november. Det betyder altså, at de ansatte de hænger i en tynd tråd ud over kanten i deres egen oplevelse. Vi må konstatere, at hverken borgerne eller opgaven forsvinder. Og det, der altid sker i sådan en situation her, det er, at borgerne bliver utrygge, og de ansatte begynder at skifte job. Så man kan sige, at den kedelige spiral, den er nok allerede i gang. I HK Kommunal, der repræsenterer vi mere end halvdelen af de ansatte, og det er rigtigt, at vi repræsenterer socialformidlerne, men også en masse andre, nemlig jobkonsulenter, virksomhedskonsulenter, vi har vejledere, vi har mentorer, vi har administrativt personale, og sikkert en hel masse andre, som jeg ikke har nævnt. Så vi har en rigtig bred faglighed. Vi har nogle gode forslag med i dag, synes vi i hvert fald selv. Og de er udarbejdet sammen med nogle repræsentanter for dem, som sidder og arbejder på det her område hver eneste dag. Og det vigtigste først, og jeg er jo glad for, at jeg er enig med nogle af de andre, der har talt her i dag, at det allervigtigste på det her område, det er tillid. Og det er tillid til, at borgerne, Signe sagde, at borgerne vil, og de ansatte kan, er fuldstændig enige i. Vi skal have tillid til, at de fleste borgere, langt de fleste borgere, de vil, at de gerne arbejde. Men det vi møder dem med i jobcenteret, det er et dokument på 10 sider, hvor der på første side står, hvad det er, man skal levere selv som ledig. Og så står der sådan cirka 9 sider med en opremsning af de ulykker, der kan regne ned over ens hoved, hvis ikke man gør det. Altså konsekvenser og sanktioner. Det betyder jo, at de fleste vil have en lille smule ubehag ved at træde ind ad døren i jobcenteret. Det er altså en rigtig skidt start. Indsatsen i dag er fyldt med detaljerede krav, og de skal væk. Vi skal have tillid til, at borgerne og de ansatte kan skønne og vurdere, hvilken indsats der er behov for. Det skal ikke være anderledes at komme i jobcenteret, end at komme i borgerservice eller en hvilken som helst anden forvaltning i kommunen. Og så som en bisætning, så kunne jeg også godt ønske mig noget tillid til de ansatte og til organisationen, altså kommunen. Dernæst skal vi styrke indsatsen for at fastholde syge borgere eller borgere med handicap på den arbejdsplads, de allerede har. Vi byder ind med, at det skal være lettere. Jeg er helt enig med socialrådgiverne, at det skal være lettere at tilkende fastholdelsesfleksjob, når ordinære ansættelse ikke længere er mulige. Og det kan fx være, hvis man bliver uhelbredeligt syg eller noget andet. Det er urimeligt svært at få et fastholdelsesfleksjob tilkendt i dag. Så har vi en masse unge mennesker, som mistrives. Og det er vores bud, at der skal sættes tidligere ind. Og det skal der, fordi jo senere vi sætter ind, jo større er problemerne blevet. Og vi vil gerne foreslå en fast myndighedsperson, der kan følge dem unge. Også når der kommer flere instanser på banen. Og gerne på et tidligere tidspunkt end i dag. Det vil være en investering, der er givet rigtig godt ud. Og det vil det blandt andet, fordi vi har 45.000 unge under 25 år, som i dag hverken er i job eller uddannelse. Det tænker jeg ikke er et velfærdssamfund værdigt. Derudover så har vi 33.000 mennesker med handicap, som sådan set er klar til at tage et arbejde i 14 dage. Og det kunne vi godt gøre bedre, end vi gør i dag. Vi er også med på en afklaringsgaranti på et år, og er helt enige i, at i øjeblikket så bliver afklaringstiden den bliver lang, fordi der er ventetid i sundhedsvæsenet. Men vores synspunkt er, at det skal ikke komme borgeren til skade. Så her må vi tage borgerens parti og sige, okay, hvis det tager længere tid end et år,
så må vi træffe en afgørelse, og vi skal have borgeren på banen i forhold til, hvad er bedst i det her, i den her situation. Vi skal droppe eller sanere i ressourceforløb og rehabiliteringsnævn. Det system er alt, alt for tungt, sådan som det ser ud i dag. Så er jeg faktisk også enig med Dansk Arbejdsgiverforening i noget. Det var faktisk flere ting. Det her med behovet for at koordinere den virksomhedsrettede indsats, det er jeg fuldstændig enig i. Den virksomhedsrettede indsats er faktisk noget af det, der fungerer allerbedst i jobcentrene. Og man behøver ikke meget fantasi for at forestille sig, hvis både A-kasser og private aktører og det, der kommer i stedet for jobcentrene, alle sammen skal kontakte arbejdsgiver, så tror jeg godt, at erhvervsdrivende de kan blive rigtig trætte. Og det er hverken godt for borgerne eller for virksomhederne. Og vi kan jo frygte, at færre virksomheder vil tage imod de ledige, der har andre udfordringer end ledighed, hvis alle kigger dem ned. Det er i hvert fald en bekymring. Så vil vi rigtig gerne måles på resultater, i stedet for at blive reguleret af proceskrav, som det foregår i dag. Og vi synes, vi skal spørge borgerne og virksomhederne. Og de kriterier jo allerede i dag, ligesom inden vi lige så her før, for gode forløb og god service, selvom det desværre jo aldrig er de historier, der når frem til medierne. Jeg vil også gerne bringe en advarsel. Vi ved alle sammen, hvordan det gik med skat, efter besparelse på besparelse på besparelse. Og bare lige erindre om, at det er nemt at ødelægge noget, og det er rigtig svært, og det er rigtig dyrt at bygge noget op igen. Og faktisk så viser en lang række undersøgelser, at den danske beskæftigelsesindsats leverer varen. Man skal i den grad lade være med at skylle barnet ud med badevandet. Vi er faktisk de hurtigste og de bedste i Europa til at skaffe folk i arbejde igen. Så skal vi huske på, at den kontekst, vi er lige nu, det er, at vi har den højeste andel af beskæftigede nogensinde, og vi mangler arbejdskraft. Men vi ved også alle sammen, de fleste af os i hvert fald, af erfaring, at sådan bliver det ikke ved med at være. Konjunkturerne, de går op og ned, og det, vi skal huske, når vi begynder at ændre så fundamentalt på noget, der på lange stræk virker godt, så lad os tage kvalitet, og hvordan vi kan få mere af det, der virker, og lad os først og fremmest få en melding fra regeringen om deres planer for processen, så borgere og medarbejdere får noget at forholde sig til, og så gode kræfter som dem her i salen får mulighed for at tænke med. Tak for ordet.